skal på tur. Har du det hele? Morfar løfter Lines taske i sin bil. Ja da, siger Line. Jeg har været på tur før. Jeg pakker altid selv min taske. Morfar sætter sig ind i bilen, så kører vi, synger han. Line giver mor et knus. God tur, Line. Morfar henter dig i morgen. Mor kysser Line farvel. OK, vi ses. Line hopper ind ved siden af morfar. Har du også en lygte med? Morfar peger på tasken. Ja, det har jeg, siger Line, og den er helt ny. Vi skal på løb i nat. Så er det rart med en lygte. Jeg bliver lidt bange. Der er så mange lyde i en skov. Line gyser.